Hvad så, Signe? Har du set nyhederne? Nej, hvad da? Jeg sværger, skynd dig lige at gå ind og sætte det på, fordi der er sket noget sindssygt. What? Okay, 2 sekunder. Ej, hvor det vildt. Ja, det er fuldstændig vanvittigt. Tør du at gå udenfor? Nej, hvad skal vi gøre? Det ved jeg ikke. Jeg er fucking bange. Jeg gider ikke se det mere. Ej, hvor mærkeligt. Jeg var sikker på, at jeg lagde fjernsynet der. Du har sikkert bare lagt den et andet sted. Shh, Bella. Undskyld, det er bare min hund. Bella, shh. Ja, det er sikkert bare mig. Ej, du skal høre det vildeste, der skete i går, Signe. Jeg var ude at spise med Mathias, og han var så sød. Jeg tror virkelig, jeg er vild med ham, Signe. Og vent lige. Bella er blevet helt stille. Kan du ikke lige hænge på? Jeg går lige ud og tjekker ting. Bella? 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 Sara? Hallo? Er du okay?